Hvad så derude? Det her det er min første vlog, okay? Og det er faktisk Sankt Hans i dag, så vi skal ned lige og se lidt Sankt Hans-bål og noget. Jeg ved ikke, hvad fuck vi har tænkt os at lave dernede. Men nu går vi derned. Det er lige der med havnen. Det er den der vej dernede. Jeg står lige ude på mit hus her. Og jeg går bare dernede. Det er sådan tæt på, så vi går bare. Fuck det, man. Vi går bare. Jo. Så er vi lige ankommet herude. Åh, shit. Hallo, du skal ikke kaste det lort af fedt. Så er drengene lige her, kan se. Og så var det der, ja, også bålet derovre, hvor der er heksen om på. Ja, tak. Og så vil lige ankomme med til fucking... Vi sidder og observerer en lille dreng, der gynger på gyngen. Hvorfor så der gynger på gyngen, Alex? Oh my god. Det ved jeg sgu da ikke. Oh my god, hvad fuck er du gang i? Og vi står bare og venter på, at fucking bålet bliver tændt over, det sutter røv. Ja, hvad laver han? Nej, hvad laver han? Hvad laver han? Laver du parkour, Ali? Var det ikke meningen, du skulle lave noget parkour? Tag en fucking tudkiks. Du bare smidt sko, men fuck var det, du skulle? Jeg ville kravle igennem der. Fortæl os det. Jeg ville kravle igennem der. Og så fik jeg en krampe i to. Ja, dårlig form. Hey Torres, hvad kan du tilbyde i baren her, hva'? Kan vi få nogle popcorn? Kan jeg ikke få nogle popcorn? Hvad laver du? Eller Bjarke, du ved godt, den der heks, ikke også, ikke? Den ligner dig på en prik. Okay. Ja, du er så lille egentlig. Så jeg er sådan lidt hovedøjne med mig. Og så siger okay, Bjarke. Lille lort, mand. Hvorfor går du og stjæler min popcorn, der vil jeg vide? Fordi jeg er sulten. Fordi du hvad? Fordi jeg er sulten. Er du skulden? Er du Nej, skulden? det var ikke det, jeg sagde. Hallo, fyr en lige panden, Du ramte den ikke. Ram ind. Fuck sake, mand. Ram ind, mand. Du kan ikke ramme ind. Kast. Fuck, det er godt ramt, mand. Smutkonkurrence. Hvor langt kan du slå? 1. Fuck, du er dårlig. Skal jeg lige vise dig, hvordan man gør det her? Skal jeg lige gøre det? Okay, så. Jeg har stenen her nemt. Fucking båd. Ja tak, så kom ind i lidt det der pisse, mand. Nemt. Holy shit, den der heks der, mand. Den møgsæk blev endelig brændt af, mand. Hvad er den gang i? BS, jeg ved sgu ikke, om den kom. Nej, vi venter på, at der er en af vores andre drenge, der kommer, jeg ved ikke. Han er fucking edge. Han sidder bare derhjemme og spiller computer. Hvad laver I det, mand? Det var fyrværkeri derude på broen og sådan noget pisse. Genialt. Så er det bare totalt musik her. Måske for evigt! Fucking galt. Hallo, der var fyrværkeri før, mand. Der var fucking fyrværkeri nede i bådklubben, hvor vi taget op i Solrødsparken. Og så nåede vi det fucking ikke, mand. Det er fucking røv. Der var fucking fyrværkeri, og fucking vi nåede det ikke, mand. Det er sygt fyrværkeri. Fuck, mand. Fuck! Løft nu. Kom nu. Vi har taget Solrødsparken, den der svans der, han kan ikke engang fucking løfte, mand. Sindssygt. Så er der fucking sådan en ordinator der, og det er fucking mørkt, mand. Det er tår det der, mand. Jeg kan ikke engang fucking løfte hammeren. Syret og bål derovre, det var galt. Tæt kinddans. Hashtag. Vladi, mand. Vladi, kom nu. Ja, så er der fucking ballade der, mand. Hvor er det godt, mand? Hvad så vlog derude? Så er vi lige på vej hjem her for en fucking lang dag. Det er bare blevet alt for mørkt, så det er bare kedeligt. Der er ikke så meget at lave her for tiden. Så nu er det bare lige at tage hjem. Og så, ja. Så skal jeg tænke lidt med til at edit eller sådan noget. Eller sove. Det ved jeg sgu ikke. Jeg er fucking træt, mand. Nå, men i hvert fald. I må godt lige smide et like eller sådan noget shit, ikke også? Og så ses vi der i morgen. I den næste vlog. Hej.